Torsten Young-kanalen, den nye kanal på YouTube. Og der kommer også til at være noget på Facebook, hvor vi laver en gruppe, hvor I kan gå ind og like den. Men det her, det er så Torsten Young. Jeg vil fortælle jer alt fra yndlingsretter til tips, hvordan I klarer jer gennem forskellige små ting, korttricks og hvad musikken og filmene er lige nu i det her øjeblik. Og ja, det her det bliver fra 11 til 17 år, det er i hvert fald min målgruppe. Det kommer til at være en blanding af skøre og seje og måske også lidt mærkelige ting. Og også nogle alvorlige ting. Men i hvert fald så skal jeg lige fortælle jer lidt om holdet. Der er i hvert fald mig, Anton Laursen, Verden. Og så er der kameramand Søren, vigtig. Ja. Og så er der min lillebror Bertel, der også nogle gange skal optræde. Her er et billede af ham fra Bornholm for 5 år siden. Ja, det er fordi han er på stranden i dag, så ja. Men i hvert fald, det var bare lige lidt om det. Og nu skal jeg vise jer det allerførste indslag, som er dagens tip. Det kommer her. Det her, det er så dagens tip, hvor vi er kommet udenfor. Og dagens tip, det er snobrød. Kan man vide, om det er færdigt? Nej, ikke bare kigge på det. Kan det glide ned? Man er ikke helt sikker. Men nu skal jeg vise jer, hvordan det er en nem måde at se, om et snobrød er færdigt. Er du klar, Bertil? Okay, let's go! Det er simpelthen, hvis du rører af. Færdig! Færdig! Ja, så mit det var færdigt, selvom der lige har lidt dej. Men jeg tager dagens tip for i dag. Ja, det var så snobrød, dagens tipsen. Men jeg fandt faktisk aldrig det snobrød, jeg kastede kylde derovre i naboens have. Men i hvert fald, det her, det er noget, vi kommer til at kalde mellemtrin. Det er det første show, så der bliver kun ét mellemtrin. Men hvis det her bliver stort, kommer der flere mellemtrins. Men der er i hvert fald sådan en gåde, som I kan svare på inde på YouTube og på Facebook. Den kommer her. En cowboy rider ind på en fredag, bliver der i 3 dage og rider så igen afsted på en fredag. Hvordan kan han gøre det? Den gåde, den kan I så tænke over at svare på, og så indtil næste video kommer, så fortæller jeg så, hvad svaret det var. Men nu skal jeg også vise jer det mellemtrin. Jeg fortalte jer musik og film, og nu skal vi høre det musik, der er sådan nu om dagen. Spil det! Sluk for det. Hallo, Søren, du ved jo godt, at vi ikke kan spille Hans Hintersier her, ikke? Det er ikke det, der er inde. Jeg ved godt, du kan lide det, men desværre altså. Nu kommer den rigtige sang. Tak. Ja, det var Payphone. Det er sådan den, der sådan alle hører nu. Sådan. Det er i hvert fald den, der bliver set på YouTube flest. Og nu skal vi så til et andet af det med sådan, hvad kan ungdom lide at spise? Det starter vi med her nu, og det er min yndlingsret. Den kommer her. Det er så min yndlingsret. Det er sådan en lang række, hvor vi vil vise børn og ungdom, altså man kan stadig godt kalde dem børn, altså unge i Torstens livretter, sådan, hvor vi tager rundt til dem. Men i dag, der skal vi så starte med min livret. Og det er simpelthen pariserburger. Og det der, fordi hvis man gerne vil følge min hemmelige opskrift, så skal man bruge sådan en halv stor agurk her. Så skal man bruge et enkelt løg, sådan en tomat og noget rødbede. Det var lige sådan valgfri. Det her, det er sådan, man bestemmer selv, hvor meget man vil putte i, fordi det kan godt være, hvis man ikke lige kan lide så meget rødbede, så tager man lidt mindre i. Så skal man bruge hakket oksekød her. Det kommer an på, hvor mange bøffer jeg vil lave, I skal tage. Så skal man selvfølgelig bruge burgerboller her, ketchup og sennep. Jamen, det første, man gør, det er, at man tager sådan en rimelig stor skål og sætter den op på bordet, og så begynder man simpelthen med, at man skal blande farsen og det her først, og bederne og løget. Så man starter med at tage noget af farsen, ikke det hele sådan. Man skal nok bruge kniv til det, fordi det kan godt være lidt svært sådan at få skåret ud for farsen. Man tager sådan cirka, hvor meget man vil have. Sådan her. Jeg tror sådan cirka, at jeg skal bruge i dag. Og så tager jeg det op her. Og ned i skålen.
gider altså ikke have det der kød. Har I taget noget fra til mig? Jeg kan se her, jeg har taget noget fra til dig. Men det skal du også huske, fordi hvis man har nogle lillebrødre, der ikke kan lide rødbeder eller løg i sin bøf, så er det godt lige at lægge noget til siden til hamsen. Ja, og så det næste, man gør, efter du har ældet det godt igen og rørt rundt, så tager du sådan en lille klump, der sådan næsten fylder din hånd sådan her. Måske lidt mere, hvis du gerne vil have store bøffer. Og så tager du simpelthen, inden du skal sådan forme den som bøf, sådan ælte den sådan her. Lav simpelthen det her. Sådan du som former dem lidt og sådan her. Og så er det så også meningen, fordi hvis du gerne vil have din bøffer krydret før at det kommer på, så er det så meningen, at du skal huske at få det på her. Og så er det også godt, hvis du lige kan hakke den med sådan her. Så det er også nemt, huske at hakke den. Sådan her. Fordi det hjælper den. For ellers bliver det alt for stor og tyk, hvis man ikke husker at gøre det her. Ja, så er vi så i gang med at stege dem her, som I kan se. Og de er blevet rigtig flotte, efter vi har været igennem vores behandling. Og husk nu, de skal være, de er først færdige, når de er helt brune indeni. For husk noget gennemstegen, fordi rødt kød, det er ikke særlig godt, når det er fars. Og sådan noget, ja. I hvert fald, så skal de bare ligge der i noget tid til sådan hver side. Det skal sådan cirka have 5-6 minutter. Men det kan godt være, at de skal have mere. Det skal de nemlig nogle gange. Og så ikke, hvor de bliver bare sådan at sæde. Og så stop. Ja, og så er vi så færdige her med pariserbøfferne. Jeg vil starte, hvis det var mig, der skulle lave pariserbøffer, så vil jeg starte med at sætte ketchup nederst. Bagefter så vil jeg så sætte sennep. Nej, det er den værste start, jeg har helt glemt. Og så vil jeg sætte bøffen på bagefter. Og se, prøv at se, hvor fine de er blevet. Sådan her skal de sådan cirka se ud, hvis I har lavet dem rigtigt, altså udenpå, skal de sådan se ud. Så vil jeg så tage nogle agurker her. Så vil jeg så tage nogle tomater her. Og bagefter så, hvis det var så, det var alt for svært at åbne for mig, så jeg kan desværre ikke få den åbnet, men i hvert fald så er det sådan her, en pariserbøffer skal se ud, hvis jeg skulle spise den. Ja. Ej, kun. Nå, nu er jeg allerede tilbage. Ja, det var også min yndlingsret. Det startede med at være min yndlingsret. Men så, hvis der kommer mange likes og visninger på YouTube, så vil jeg tage rundt til alle mine venner og vise deres yndlingsretter. Ja, det var sådan lidt for i dag, vi har været rundt om det hele. Men i hvert fald, så ses vi i hvert fald næste gang. Jeg er til Laursen, Søren Laursen er kameramand og... Han er stadigvæk på stranden. Han er ikke kommet hjem igen. Jeg fatter ham simpelthen ikke, hvordan han har været der så ud så længe. Men i hvert fald, det var det for i dag. Det her, det var Torsten Jørgen.